Ja, nogle ufattelige nervepirrende minutter. Vi sad faktisk her et øjeblik og frygtede, at Bjarne Riises gule trøje var i fare. Det kom den ikke, Ole Ritter, men godt så det ikke ud. Nej, jeg tror, at... først og fremmest må jeg selvfølgelig sige, at en fjerdeplads på etappen er jo usandsynligt flot. Og det skal vi jo ligesom være meget tilfredse med. Men det er klart, at Bjarne blev presset fra starten. Ulrik kørte utrolig stærkt, man så en mellemtid, allerede efter de første 24 kilometer. Og det er klart, det har måske ligesom gjort, at Bjarne har forsøget yderligere. Og måske for store gear. Bjarne har for vane at køre meget, meget store gear. Vi har tit diskuteret det, og Bjarne mener selvfølgelig, at det skal man for at vinde de store enkeltstarter. Men der er en fare i dem, fordi faren er, at når man først har lagt ud de ekstremt store gear, så er det svært at komme tilbage. Og vi så netop Bjarne, han havde det svært, han følte sig utilpas hele vejen igennem. Han tog sig på låret og tog fat i flasken, smed hjelmen af og tjekkede på computeren hele tiden. Han var urolig og nervøs. Men er det, fordi han har forceret for meget, eller er der noget andet galt? Du sagde på et tidspunkt, at han må være syg. Ja, fordi for mig at se, at han forceret for meget. Og ligesom han gik i stå. Selvfølgelig har han ikke gået i stå, fordi at det kan hans tid bevise, at det har han jo ikke gjort. Men han ser ud, som om han var i stå. For mig at se, kørte han alt for store gear. Og derfor er han ikke glidende, trods at man ser Bjarne i normalt. Men vi så ham flere gange stille sig op. Og, altså normalt, når man stiller sig op i cyklen, så er det, fordi man træder an. Ja, men det er fordi, at for at få skub i cyklen igen, at det var ligesom gået i stå for ham. Og det, som jeg sidder og var nervøs for, det var måske, at han er kommet i en situation, hvor han pressede sig så hårdt fra starten af, så han pludselig får et maveånde, og får man først det, og får måske krampe i benene, ja, så kan man gå fuldkommen i stå. Jeg bliver nødt til at stoppe dig nu, Ole Ritter. Det kan være, at vi kan få opklaret lidt af, hvad der var galt. I hvert fald skal vi ned til Bjarne Riis og Jørgen Mader. Bjarne Riis, med sveden drivende af sig, men en flot fight, kan man sige, efter du måske havde en smule problemer derude på ruten. Jeg ved ikke rigtig, om jeg havde problemer. Jeg kom måske aldrig ind i en sådan rigtig god rytme. Jeg kørte en rimelig god engelsk start, men måske ikke en af de bedste, jeg har leveret, men det er måske svært at blive ved. Ja, du... Selvfølgelig havde jeg sat næsen op efter at vinde, men det er altid svært, ikke? Jeg mangler måske lidt koncentration, jeg mangler måske et eller andet, jeg ved det ikke. Men det er nu ikke nogen undskyldning, jeg går nok tilfreds, altså. Det drejer sig om jo, i længden det er jo, at jeg kan køre ind på chancen til med trøjen i morgen. Og det må man sige, det har du, sørger du i hvert fald for, at der ikke er nogen tvivl om, at du gør, samtidig med, at det var en etape sejr til jeres hold. Men fik du tid, eller var du klar over undervejs, hvordan det så ud? Ja, i starten var jeg godt nok klar over, at jeg lå tredje bedst, men her til sidst vidste jeg ikke, hvor langt jeg var efter ham. Jeg var godt nok, jeg var måske lidt overrasket, at jeg var så meget efter ham, ikke? Men okay, ja. Jeg vidste godt nok, at jeg havde et stort forspring, så jeg fejlede måske ikke, som jeg skulle have hvilet, hvis det havde været inden for et minut eller sådan noget, men det er så lige meget, altså. Er det en lille regning fra din meget offensive kørsel? Du har brugt mange kræfter, du har kørt et meget, meget stort Tour de France. Ja, det er måske nok, altså. Jeg tror ikke, vi skal tænke så meget over nu. Jeg skulle bare glæde os over, at jeg stadigvæk har trøjen, ikke? Ja, det er det da måske, fordi at jeg har været meget aggressiv, ikke? Og så kan jeg så glæde mig over, at jeg har haft så stort forspring, og længere er den ikke. Men du, hvad Ulrik, er du overrasket over, at han kunne brænde sådan en enkelt start af, sådan en tid? Ja, det var jeg faktisk lidt. Jeg vidste godt, at han havde en god chance for at vinde, ikke? Fordi at han har sluttet utrolig stærkt. Det er helt sikkert. Men vi er glade over den gule trøje, Bjarne, ja, som du siger. Det skal vi virkelig glæde os over. Og det skal vi glæde os til at se på øverst på podiet i morgen på Champs-Élysées. Og her vil jeg ønske dig en god tur ind. Og så vil jeg overlade mikrofonen til Jørgen Leth, som er her og lige skal lave et lidt på fransk. Bjarne, hvor er det? Kompliment, ja. Ja, vi dropper interviewet på fransk i den her omgang. Der var jo tilsyneladende ikke så meget galt, men lidt motivationsproblemer. Ja, det har der selvfølgelig været. Men det er ikke som Bjarne selv siger, at vi skal være yderst glæde og tilfredse. Det var en flot præstation, som han lavede. Han mødte selvfølgelig en Ulrik, som var i kanonkørende. Ikke? Og det må vi alle sammen
også sidde og blive glade over, fordi Ulrik har jo været en god hjælp for Bjarne og loyal hele vejen igennem. Så jeg synes, det er dejligt også, der kommer lidt sol til skinne på ham. Mm. Er det, fordi vi simpelthen, Henrik Elmgren, er blevet vant til, at Bjarne Riis, han sidder på det løb, men det er et cykelløb og en enkeltstart som den her, det er jo ikke bare noget, man går ud og vinder? Nej, jeg synes sådan set, der er en meget fornuftig forklaring på alt det her, som Bjarne også selv gav. Ikke? Altså, det er svært med en supermotivation, når man kan tillade sig at sige, at man har løbet vundet. Jeg synes, det er helt forståeligt, at der kommer en reaktion efter alt det, Bjarne har været igennem. Altså, vi har set her i dag, at en ørn er også kun et menneske, ikke sandt? Og ja, altså, at give de sidste fibre på et tidspunkt, hvor man ved, det ikke er 100% nødvendigt, det må være kolossalt svært, og det pres, der har været på Bjarne. Så synes jeg ikke, man kan undre sig over det her, og der var jo ikke grund til panik. Vi var måske ved at blive lidt nervøse, ikke sandt? Men altså, realiteten var jo, at der var styr på det hele tiden. Så jeg synes heller ikke, man skal lægge mere i det. Jeg synes, det er dejligt at se, at Bjarne også selv er så kold og rolig overfor, som man kan udtrykke det i interviewet. Mm. Bjarne snakker selv om koncentration og sådan noget. Hvis vi ser ham ude på ruten, jeg ved, vi har nogle billeder af det. Er det koncentrationssvigter, fordi man ikke rigtig kan sætte sig op? Vi har tidligere snakket om, at sådan en enkeltstart er en meget mental disciplin, altså det vil sige, at man skal have hovedet med sig. Jamen det er jo klart for enhver, at Bjarne var ikke motiveret i dag. Det kunne man se hele vejen igennem. Det var ikke den Bjarne, som vi normalt ser i alle de store præstationer, han har lavet her i løbet af turen. Når Bjarne normalt kører en enkeltstart, så ser man ham virkelig. Man kan se det. Man kan se det på hans ansigt. Man kan se det på hele hans krop, hvordan den er spændstig. Og her der var han umotiveret, ikke? Altså hele vejen igennem. Det ligner heller ikke en Bjarne, sådan pludselig og smide hjelmen og trykke på alle knapper og computer osv. Vi har også hørt meget om det her styr, som han først ikke fik, og nu fik han det tilsyneladende til sidst. Ja, du sagde undervejs, at det ser helt vanvittigt ud, det styr. Ja, men altså, det kan godt være, at Bjarne han holder meget af det der styr, og han er også glæde sig til at få det. Men det kan også godt være en af de ting, som måske en lille detalje, som er helt nyt på hans cykel og kører for første gang. Det kan jo være med til, at han ligesom mister en lille smule koncentration, og så det måske irriterer sig lidt over, det måske ikke lige var, som han havde tænkt sig, og så går ligesom lidt luften ud af ballonen. Mm-hmm. Lad os prøve at kigge på dagens sejr her, Jan Ulrik. Endnu en fantastisk præstation af den unge tysker. Meget imponerende gennem hele enkeltstarten her. Ja, det er jo ingen tvivl om, at det er altså en coming man i internationale cykelspor, vi har her. Det har jo været ganske simpelt. Det største gennembrud, der har været i Tour de France i år, det er der overhovedet ingen tvivl om, og det er ganske uhørt, det han har præsteret. Og han må jo altså også trænge sig på som et varmt navn til Atlanta, til enkeltstarten. Ja. Vi snakkede lidt om det i går, og han var også lige selv inde på det, hørte vi den lille bid der, at han er meget tilfreds med at være nummer to, og han står ikke lige over for at skulle konkurrere med Bjarne Riis, som at være kaptajn på sådan et hold. Jamen jeg tror også, at ved det, han har, er ligesom en chef, han kan læne sit hoved op af. Han har en ro, og har det lettere ved at komme igennem. Han skal ikke disponere, som Bjarne skal. Det er jo Bjarne, der hele tiden skulle tage initiativen og dirigere med holdet, om de nu skal hente de rytter, om de nu skal angribe på det tidspunkt, eller de måske skal slappe af. Altså Ulrik har jo hele tiden bare gjort det, som han har fået besked på, og det tager jo presset for ham. Han har slet ikke været under det samme pres, som Bjarne har været gennem hele turen. Og det har han jo gjort meget godt, må man sige, når han har fået besked på at gøre det. Og i det hele taget, hvis man skal snakke sådan om Telekom-holdet, vi så Erik Sabel sidde ved siden af den grønne trøje, nummer 1 og 2, Jan Ulrik vinder ungdomskonkurrencen. Det er jo den store vinder, altså ja. Som hold set her. Altså det, jeg kan ikke huske i mange år, jeg har set et hold, der har domineret Tour de France i den grad, som Telekom-holdet har gjort. Når vi har set Banesto vinde Tour de France det sidste år, så er det Indurain, der har vundet. Og Banesto-holdet har bare været en række mere eller mindre anonyme hjælpere, hvor altså specialister så har selvfølgelig pejlet sig ind på et par stykker af dem, som Royer og Montoya, så nogle af de Aparicio, nogle af de markante af dem. Men altså her, der er en række personligheder på det hold, og der er altså rytter, der har fået gennembrud, og jeg kan ikke huske i mange år, at Telekom-hold har gjort det så flot, som Telekom-holdet har gjort det her. Og så har vi nogle, hvis de sådan vinderholdet og festinerholdet har også gjort det fantastisk flot, så er der nogle klare tabere også. Ja, der må vi nok sige, først og fremmest jo Onze-holdet, som gik ind til Tour de France med meget, meget store forventninger, med to kaptajner, med en Chalabert og en Süle, hvor Chalabert blev slået ud af spillet næsten allerede fra starten, og Süle meget hurtigt fulgte efter. Jeg må også sige, det eneste belgiske hold, der har stillet op i turen, Lotto-holdet, kom fuldkommen tomhændet fra det, ikke fået noget som helst ud af det. Og Banesto? Ja, det samme der, de har jo heller ikke fået opfyldt deres forventninger. Nej.
Så... Men sådan et hold som Onze, som er så stærkt, som har domineret cykelløbende hele foråret, stiller op. Er det nu, er det sådan en formtiming, der er forkert, eller hvad skal man... Jamen, hvad er der sket? Formtiming har, har jo sådan set været god, ikke? De har jo vundet utrolig mange store løb, og man var, har vel selvfølgelig været sikker på, at man gjorde det rigtigt, fordi at de stillede ikke op i Tour de France med bristede forhåbninger. De vil jo gerne vinde, men det er klart, at de har et gevaldigt problem, fordi hvad sådan skal de gøre næste år? Men er det fordi, de vil for meget? Altså, de netop har kørt forårets løb. Altså, jeg har hørt en Chalabert sige, at jeg kan køre løb hele året, og tidligere storryttere som Merckx har kritiseret Indurain og til dels også Ries for kun at køre Tour de France. Jo, men er det blevet så hårdt, som man ikke kan det andet? Det er det jo givetvis. Altså, jeg tror, jeg har nævnt det tidligere, men jeg var da selv lidt urolig på Bjarnes vegne, da vi talte sammen i vinter, hvordan han ville tilrettelægge sin sæson. Og han kørte sådan set lange perioder, hvor han ikke fik nogen placeringer. Men hele tiden var han optimistisk og troede på, at når dagen kom, så var han i form. Ikke? Og ganske rigtigt viste han det også allerede til Danske Mesterskab, hvor han vandt begge titler. Men det er klart, at han udgik i Schweiz rundt lige umiddelbart før Tour de France, der blev jeg da nervøs over at se ham på den måde. Men han har tilrettelagt det rigtigt og gjort det rigtige. De andre har så, det må man jo sige, at de andre har tilrettelagt det forkert. Og ved at være i for god form på et forkert tidspunkt. Jamen, sådan en som Sylle, det er jo, altså han starter prologen mægtig flot, lidt overraskende vinder faktisk prologen. Og starter kommer også lige til Tour de France med en sejr i et etappeløb i Schweiz, eller i Spanien, ikke? Og man virkelig mener, jamen altså hans forberedelse havde været perfekt, ikke? Men altså det viste sig bare, han slog ikke til, da det virkelig for alvor galt. Chalabert, det er jo lidt mere kompliceret, fordi Chalabert havde en speciel start på sæsonen. Han havde en skade sidste vinter under træning, der gjorde, at man troede, at han ikke ville komme i gang til sæsonstarten. Det forserede han sig frem og gjorde alligevel. Vandt Paris-Nice, havde så et styrt og måtte holde en kort pause igen, kom tilbage, vandt Midi Libre. Og så det sidste af de store forberedelsesløb op til turen, Dauphiné-Libéré, der fik han så en ordentlig en af Indurain, der blev sat ganske betragteligt. Og der var de første ryster begyndte at sige, jamen altså, hvad sker der? Og er han timet til tiden? Så stod han jo helt sendt i og sagde, det betyder ingenting, det her. Jeg er perfekt, som jeg skal være, men det viser altså, det holdt jo altså ikke stik. Ja. Det var en meget anderledes enkeltstart, den her Ole Ritter. Det var en traditionel enkeltstart, flad, der var en enkelt kategori 4-stigning. Ulrik, han blev nummer 6 i den første bjergeenkeltstart. Er det forskellen her på etappen, eller er det løbets udvikling, tror du, der gør forskellen nu? Jeg tror, det er løbets udvikling, altså, som alle de andre kommentatorer var inde på, at udviklingen har været sådan, at Bjarne har angrebet så voldsomt på de store bjergetapper, og så har måske ikke rigtig haft den store motivation i dag, fordi etappen burde jo ligge til Bjarne. Den har en godt kopieret terræn. Der var småbakker, der var gode ligeveje og lidt brosten og dejlige sving osv. Alt sammen ting, der passer Bjarne. Jeg kan ikke se, hvad... Hvis vi lige tager vinderen af den første enkeltstart, Bersin... Ja, han forsvandt jo helt i klassementet. Ja, og er det også årsagen til, at han så ikke kan sætte sig op til at køre en god enkeltstart? Ja, det tror jeg. Og så tror jeg altså, at Bersin er en mere skrøbelig cykelrytter. Og altså alt det, de har været igennem i mellemtiden med Alper og Pyrenæer, det har altså simpelthen været for meget for ham. Og som jeg har sagt nogle gange før, jeg tror egentlig også, at hans tanker allerede er i Atlanta. Men så vil jeg da godt lige sige på, om vi Virenke, som jeg jo altså blandt andet har været mere eller mindre dødsdømme på enkeltstarterne. Jeg vil sige, han forsvarede jo altså sin podieplads kolossalt flot i dag. Jeg tror, det er den flotteste enkeltstart, Virenke nogensinde har kørt. Og det viser jo altså igen, at selvom man siger om Rutter, han kan ikke køre en enkeltstart, og selvom Rutter siger selv, jeg kan ikke køre en enkeltstart, hvis man pludselig for eksempel har en gul førertrøje på kroppen, eller hvis man pludselig har en position og slås for, som Virenke for alvor havde her, jamen så får man altså lidt vinger, og så kan man altså mere, end man selv troede. Og ham synes jeg helt klart, at han fortjener, at vi giver ham en cadeau på det der. Det var virkelig flot, det han lavede i dag. Du så også, hvor flot han rakte hånden i vejret og kørte over stregen. Jamen, det var for ham en personlig sejr, at han kunne køre den her hjem. Laurent Tifo pustede ham jo i nakken, hans holdkammerat, og som også kørte jo også en endnu flottere enkelt start, men det var så måske lidt mere ventet, ikke sandt? Men altså, han kunne ikke tage det træ, så Virenkes tredje plads kom ikke på nogen måde i fare. Jeg synes, begge de to Festina-folk gjorde det meget, meget flot også. Og så var det også meget rart at se, han er så gammel Indurain. Ja, det er ikke helt forbi, for han blev altså nummer 2 i dag. Ham har vi nemlig billeder her ude på ruten. Han blev nummer 2, slået med 56 sekunder, men det var en flot enkeltstart, han kørte. Ritter? Jeg synes, han kørte utroligt flot,
Det, han har et glidende tråd hele vejen igennem. Det er ligesom om, han kommer ubesværet igennem det. Og det er ligesom det, jeg prøver at... Han kører jo faktisk ind på Ulrik på de sidste 10 km. Ja, han slutter godt. Og det er jo også indbetydende med, at han har valgt de rigtige gear. Det er ligesom det, der har været forskellen på hans stil og Bjarnes stil i dag. Han har disponeret sine gear rigtigt, og det tror jeg derimod, at Bjarne måske har haft det svært at gøre i dag. Mm. Kan vi forvente ved en enkelt start til OL? Den snakkes der allerede meget om nu. Hvem tror du kan gå hen og vinde sådan en? Kan Indurain det? Det tror jeg godt, han kan. Der er nogle ryttere, der, jeg må nok sige, at Ulrik er med i favoritterne, men Ulrik og Bjarne og Indurain, Olano for den sags skyld. Bassin tror jeg ikke så meget på lige i den sammenhæng. Vi har også billeder ude fra ruten af Olano, som vi kan få på plads. Han kommer her i mål. Slutter på tredjepladsen. 2.06 efter Ulrik. Også en flot enkeltstart. Ja, nu var det de to spanier, Indurain og Olano, der blev der to ved enkeltstarten ved VM i Colombia sidste år. Men der skal vi nok gøre os klar, at ruten i Atlanta er jo altså en anden beskaffenhed end den i Colombia, fordi det var jo altså ret ekstreme stigninger og så videre, der var på der. Så jeg vil sige, det er nok muligt, at også en Chris Boardman kan være en mulighed. Selvom han har skuffet os en lille smule i det her Tour de France, så kan han også godt være en mulighed ved OL i Atlanta. Det er jo meget sjovt, når vi sådan sidder og kigger på det, eller måske her bagefter ikke er skuffet mere, men så har frygtet lidt for Ries, så han bliver nummer 4, men det er jo Indurain og Olano, der kommer ind før ham, og så selvfølgelig Ulrik. Det er ikke så dårligt, som det gør noget. Bo Hamburger kæmpede sig også i mål. Jeg ved også, vi har billeder af ham ude på ruten, som kører ind her. Hans indsats i dag? Ja, han kørte ind i en pæn enkeltstart. En enkeltstart, som han også bør kunne køre, når han gerne vil ligge frem i klassementet. Jeg tror, han slutter som på den 13. plads eller noget i den retning. Og det er ikke så dårligt endda. Man kan sige, at han er jo heller ikke det... Han er ikke som en ranke en sådan decideret topplads at kæmpe for, så det kan da godt være, at han kunne have kørt en endnu stærkere, hvis det var, han var lidt mere motiveret for en topplacering. Mm. Næste år, jeg ved, det er lidt tidligere at kigge frem, vi skal først have Ries på podiet i morgen og kåret en egentlig sejr her, men I to smutter også til Paris i morgen, så derfor må vi jo have alt overstået i dag. Hvis vi kigger frem mod næste års Tour de France, hvem er det så, Ries i det kommende år skal gå og holde øje med? Ja, der kan vi se, at udviklingen er gået stærkt i de sidste 12 måneder. Ikke? Vi har gået og haft nogle forestillinger foran det løb her, hvor der har været navne som Rominger, Indurain, Chalabert, Sylemann har talt om, og det har vist, at det var helt andre navne, der var i front, da det virkelig galt. Så det viser jo altså, at sådan som internationale cykelsport hænger sammen for øjeblikket, så er det blevet meget svært at se godt et stykke tid i fremtiden. Det er jo betryggende for Bjarne, at den mand, der blev nummer 2 i årets Tour de France, det er sådan set en holdkammerat, og sådan som det tegner for øjeblikket, er det også til næste år en holdkammerat, og forhåbentlig kommer det samme loyale samarbejde til at fungere. Men det er klart, at en mand som Olano, det er en mand, der er på vej frem, og som kan udvikle sig og blive endnu bedre. Vi har også set, altså det er ligesom om, der har været et generationsskifte, altså vi ser med Lüttenberg og Virenk også. Lüttenberg, jeg skal vi selvfølgelig helt klart huske, og en Dufaux ja. Er også værd at lægge mærke til. Ja. Man kan så sige, at i Bjarnes situation, der er det anderledes end de fleste andre opkomlinge. Altså Bjarne har jo ligesom gået fra en femteplads til en tredjeplads, og nu en vinderplads. Så hans situation vil være den samme næste år, det er jeg sikker på, fordi Bjarne er tændt, og først han ligesom har begyndt at blive godt placeret og vinde, så vil man se Bjarne i den situation fortsat. Så jeg tror, vi kan se Bjarne helt frem i Tour de France de næste 3-4 år. Godt. Vi skal sende jer til Paris. I skal ned og hylde Bjarne Ries på Champs-Élysées. Ole Ritter, bare lige til sidst kort, din karakteristik af årets Tour de France? Det var utrolig spændende, meget mere spændende end de andre år, på grund af, at Bjarne, han prægede løbet på den måde. Prægede løbet på en måde, som egentlig slet ikke var nødvendig, altså prægede det store bjergetag, at man slet ikke kunne forvente af en dansker. Fordi vi er jo vant til de flade veje, men Bjarne prægede simpelthen bjergetagerne, og prægede løbet yderligere, selvom han havde den gule førertrøje. Det er også ret unormalt, der kører man mange gange bare for svar. Men
det har været utrolig spændende. Og så har det selvfølgelig også været spændende at se en Mokassin køre flot i starten, ikke? Og også vandt etaper her til sidst. Og også været utrolig spændende at se, selvfølgelig spændende og trist at se en Dorein gå sådan ned med flaget, som i virkeligheden gjorde. Se Onseholdet falere fuldkommen. Alt i alt synes jeg, der har været så mange dramaer, så jeg glæder mig allerede. Tre medrivende uger. Ja, så jeg glæder mig næste. Ja, jeg vil sige, altså hvis vi ser på resultatet og forudsigter stillingen, som den er på øjeblikket, så siger vi en dansker nummer 1, en tysker nummer 2 i Tour de France. Jamen det viser jo, at der er kommet helt nye målestokke i cykelsporten. Det var noget, der var utænkeligt for 10 år siden, hvor Tour de France og international professionel landevejssport, det var et spørgsmål om Frankrig, Italien, Spanien, Belgien, Holland, Schweiz. Der er helt nye toner nu, og det må jo kunne give en hel masse andre ryttere også troen på at sige, at det der, det kan lade sig gøre. Altså i morgen realiserer Bjarne Riis den umulige drøm, som amerikanerne siger, ikke sandt? Og jeg vil også sige, for dansk cykelsport kan det ikke undgå at få en kolossal betydning. Der må jo være masser af cykelryttere, der siger, jamen altså, Bjarne Riis, er han ikke et ganske almindeligt menneske, som har gået rundt over i Herning? Og så, når han kan gøre det, så har vi andre måske chance for at gøre noget, der er i hvert fald næsten lige så godt, ikke? Det synes jeg er kolossalt positivt, både for international cykelsport og selvfølgelig i høj grad for dansk cykelsport. I skal have tusind tak begge to, og have en god tur til Paris, og hils rytterne dernede. Tak. Nu skal de seere, som ikke havde mulighed for at følge den meget spændende afslutning af dagens enkeltstart, lige have en mulighed for at se den sidste lille bid. Værsgo. Men den hvide mund er tilbage på Paris, som ja, virkelig blev slået ned her. Det er virkelig et tegn på, at han har kørt til det yderste, som i Serain sidste år mod Ben Duijn, der er presset, og det er jo virkelig en gyser, at Ulrik slår ham med så meget. Ja, en fuldstændig ny. Ja, det var en gyser det her, men Bjarne Riis beholdt den gule trøje, og vi har selvfølgelig meget mere om dagens enkeltstart. Vi har reaktion fra rytterne og meget mere om Bjarne Riis i aften i Rundt om Frankrig, som vi viser kl. 22.05. Nu er vi næsten færdige med årets udgave Tour de France, men naturligvis skal den gule trøje til Paris. Det kommer han i morgen. Vi sender hele etappen fra kl. 13.50. Tak for nu.